Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. For ikke så længe siden lagde jeg en video op, hvor jeg tog fat i spørgsmålet om, hvorvidt en alvidende Gud betyder, at vi ikke kan have fri vilje. Den påstand sendte jeg til Hjørnespark. Og hvis du vil vide, hvordan jeg gjorde det, så kan du klikke herop og så se den video. I slutningen af videoen, der kom jeg med den modsatte påstand. Nemlig den påstand, at uden Gud kan der slet ikke være nogen fri vilje. Og det kræver selvfølgelig en forklaring. Men allerførst skal vi lige have defineret, hvad fri vilje er. Og jeg definerer fri vilje sådan her. Fri vilje er, når du har mulighed for selv at træffe dine egne beslutninger. Det vil sige, at der kan godt være faktorer, der påvirker din beslutning, men i sidste ende så er din beslutning din egen. Du har selv truffet dit valg. Og for det andet, så betyder fri vilje, at i den situation, hvor du har truffet et valg, der havde du mulighed for at træffe et andet valg. Så altså, selvom du har valgt A, så kunne du i situationen have valgt B. Hvis vi så antager, at vi lever i en verden, hvor Gud ikke eksisterer, hvordan forholder det sig så, når vi skal træffe en beslutning? I sådan en verden, så vil alle dine beslutninger jo så være ligesom med en computer. Der er input, der er proces og der er output. Input, det er alt det, der sker omkring dig. Det kan være, hvorvidt det regner eller solen skinner den dag, hvor du skal træffe en beslutning. Det kan være nogle oplevelser, du har haft i løbet af dagen. Det kan være dit humør. Det kan være alle mulige forskellige former for input. Og så er det også alle de input, der handler om den beslutning, du skal træffe. Skal du køre til højre, eller skal du køre til venstre? Jamen, du har jo et eller andet mål med, at du er på vej hen til et eller andet. Og din beslutning om, hvorvidt du skal køre til højre eller til venstre, jamen, den beror jo blandt andet på, hvor du er på vej hen. Det kan være, at hvis du kører til højre, så ved du, at du kommer til at køre en større omvej. Men du ved også, at hvis du kører til venstre, så kan det godt være, at det er en mere lige vej, men til gengæld så er der mere trafik på den vej. Alle de her forskellige faktorer, den viden du har, det kører så igennem en proces inde i hjernen. Og den proces, den er selvfølgelig også forskellig fra menneske til menneske. Vores personligheder er forskellige, vores erfaringer er forskellige, vores DNA er forskellige. Men alt kører altså igennem den proces, som nogle gange må køre igennem. Den proces kan ikke være anderledes, fordi alt i den her verden jo netop er årsag og effekt. Så kan man måske indvende, at der også kan være noget, der hedder tilfældigheder. Og ja, det kan der muligvis. Jeg er ikke sikker på, at tilfældigheder eksisterer, men hvis de gør, så vil de selvfølgelig også være en del af hele den her proces. Men uanset om dine beslutninger er truffet på baggrund af den der fastlagte proces, altså med årsag og effekt, eller om dine beslutninger er baseret på tilfældigheder, eller om det nu er en kombination af årsag, effekt og tilfældigheder, så er der en ting, der ligger fuldstændig krystalklart. Dine beslutninger, de kunne ikke være anderledes. Du har ikke selv truffet dit valg. Alt er fastlagt på årsag-effekt, kombineret måske med tilfældighed. Altså, du har ikke nogen fri vilje. Du har måske en illusion om den fri vilje. Blandt andet fordi de processer, der ligger og kører, de er så komplicerede, at du ikke kan gennemskue dem. Og det giver dig en illusion af, at du selv træffer dine egne valg. Men det gør du faktisk ikke. Ikke i en verden, hvor alt er sat i rammerne af tid, rum og materie, årsag og effekt, eventuelle tilfældigheder. Den eneste måde, du kan bevæge dig ud over det her problem og have en fri vilje,
det er hvis du bevæger dig uden for rammerne af tid, rum og materie. Du skal simpelthen op på det metafysiske plan. I den fysiske verden, der er alting årsag og effekt, muligvis også tilfældigheder. Men hvis du skal have en fri vilje, hvis du selv skal træffe dine egne valg, så er du nødt til at bevæge dig op på det metafysiske plan, uden for rammerne af tid, rum og materie. Det er det, man kan kalde for sjælen. Og sjælen, den kan ikke have sit ophav i den fysiske verden. For den er netop metafysisk. Den er uden for rammerne af tid, rum og materie. Og det eneste ophav, der kan være til en metafysisk eksistens, det er en anden metafysisk eksistens. Med mindre selvfølgelig, at den her metafysiske eksistens, vi først taler om, altså sjælen, altid har været til. Men hvis din sjæl er evig, og din sjæl også er uden årsag, så er du jo Gud. Må ikke vi godt kan blive enige om, at hverken du eller jeg er Gud. Hvis du eller jeg var Gud, så ville vi jo vide, at vi var Gud. Og så ville vi slet ikke gå og spekulere i alle de her ting. Så summa summarum er, at den eneste måde, du og jeg kan have fri vilje på, det er hvis vi har en sjæl. Og den sjæl, den kan kun være skabt af Gud. Den kan kun være skabt af en anden metafysisk årsag. Og det betyder, at uden Gud, så eksisterer der ganske enkelt ikke nogen fri vilje. Vi kan have en illusion om det, men vi kan ikke have den reelt.